du skal ikke tro, du er noget. Bare fordi du er direktør for Nationalbanken og har en rød taske og en bowlerhat, så kan det kræfte med sangst tage vejen på dig, du. Med en lille rulle brænder og en bussemand. Tak fordi du havde tid til at mødes med os. Jeg skal lige høre, da jeg åbner jeres konto, der kommer en gul advarsel op. Vi har startet en selvstændig virksomhed. Men det er en virksomhed inden for... Det er konsulentfirma. Du gik for langt. Hvad er det, jeg ved at få mig op på 50.000? Jeg er i startup-fasen nu, så jeg havde også lidt bøvl med en kunde. Spændende. Friheden. Ja, jeg synes også, jeg synes virkelig, at friheden er god, ikke? Altså, men ellers så er der jo også de der Ocean's Eleven-film er også fede, ikke? Og Olsenbanden. Altså, Olsenbanden er jo, det er jo den, vi alle sammen står på skuldrene af. Jeg har faktisk gjort mig nogle tanker omkring det der, fordi vi har sådan lidt en generel tendens til at sige, at dansk film blev ødelagt i 60'erne og 50'erne af folkekomedien. Men hvis man egentlig ser, fordi vi har haft 20 år med, hvor vi har blevet pisse gode til at lave drama, men vi er også rundet noget folkekomedie. Anders Thomas har jo altid spillet drama og folkekomedie samtidig. Friheden har også nogle af de elementer. Så det er som om, at vi er ved at være der, hvor vi både kan tage det, vi har lært af folkekomedien, de lidt større karakterer, vi er ikke bange for at trykke på speederen i Danmark. Og så har vi så også lært at styre det dramatiske og det lidt mere troværdige. Og det er som om, vi er ved at finde en eller anden match. I virkeligheden også druk har også nogle ekstremt alvorlige og også nogle folkekomediemomenter i sig. Og der det er måske i virkeligheden ved at være det, som er danskernes ligesom, mærke, at vi både kan være Nordic Noir, men vi kan også være crazy. Altså skandinaviens italienere. Jeg havde ikke lyst til, at du skulle være med til det her. Men det her, det skal løses. Hvad er der med mor? Can you wait till he's asleep, please? Far, jeg kan altid godt forstå engelsk. Det er et større fupnummer, end vi to nogensinde har været. Altså, jeg tænker, der er noget med, at man som dansker, vi har sådan noget med, at... Vi har en forkærlighed for arbejderklassen, eller sådan noget. Den lille mand, der narrer den store mand. Ikke? Altså det synes vi, at vi kan godt lide i Danmark, sådan at manden på gaden ligesom tager vej. Vi har aldrig været bange for autoriteter i Danmark. Det er vi så blevet lidt de sidste 20-30 år. Men lad nu det hvile. Men vi har sådan en, hvad fanden, du skal kræfte med, ikke fortælle mig noget her. Du er bare fordi, du er chef. Hvad tror du er? Og der tror jeg bare, i danskernes grundsjæl kan vi godt lide, når den lille mand narrer den store. Jeg synes, jeg kan virkelig godt lide danskerne. Jeg kan virkelig godt lide det der med, at alle... Når man, altså nu kender jeg jo mest fra mit eget arbejde, men ligesom alle, at man kan grine. At du ved, lysmand, lydmand, runner, sminkør, alle er ligesom, hey. Der er bare sådan en fed energi ved at lave film i Danmark. Det er så rigtigt. Der er en kæmpe forhold. Nu har jeg kun lavet én spillefilm i udlandet, og der skulle statisterne for eksempel skrive under på kontrakter, de måtte ikke tale med os skuespillere. Og der kunne jeg godt mærke, at jeg var sådan, okay, slap af. Sådan, altså, når man skulle gå over gaden, så blev man fuldt. Fordi tænk nu, hvis man blev kørt over, og tre mennesker, der holdt en paraply. Og der på et tidspunkt, så tog jeg paraplyen og holdt over, de der runner var bare sådan, det kan jeg sgu godt, så tager jeg den for jer nu. Og så fik det skal ud, da vi kom på set. Hvor jeg var sådan, okay, der bliver man også nødt til at respektere et hierarki, men der kunne jeg godt mærke, der trives jeg bedre i, at vi alle sammen er lidt i øjenhøjde og laver noget sammen herhjemme. Altså, det var også fedt at blive kørt rundt i en Chrysler, det vil jeg gerne igen. Men... Det kræfter mig også ensomt. Jeg ville hellere have haft lønnen. Det er ensomt at sidde der. Ja, helt vildt. Og hver gang man skal et eller andet, så no. Altså, skrive under på sådan en kontrakt, der er alt muligt, man ikke må. Fuck dem, mand. Idioter. Det er et større fupnummer, end vi to nogensinde har lavet. Det, der synes jeg er elegant ved serien, at den også har netop, som du selv påpeger, rødderne helt ned i sådan noget fuldstændig socialrealistisk forstadslæverpestejl, ikke? Af en familie, der på en eller anden måde er totalt gået i stå og derangeret i deres bestræbelser på at være almindelige. Og så kan de så, altså det, så deri, det er deri, man også kan lægge sine følelser, som, både som skuespiller, men også som ser, at man tænker, åh, kunne det være fedt bare at gå ned og tage røven på Mælkegiganten, ikke? Og tage noget klædetøj på. Og så ham, der lige har stået og været et svin over for en, så kan man gå ned og være klædt ud, og så kan man tage røven på ham, ikke? Det er der jo noget befriende og lykkeligt. Altså, det er jo sådan, det er jo bare fedt at se på. Altså, vi har jo alle sammen lyst til at tage røven på autoriteterne, ikke? Og min 20'er til tandfen. Så tager en 20'er i hans bakgris. Tandfen stiller ikke for børn. I skylder. Så kan I vælge, hvad I har lyst til at lægge oveni til jeres egen familie.